Og nu sender vi Dagens Danmark med studieværten Jonas Herford. God fornøjelse. Goddag og velkommen til Dagens Danmark. I forbindelse med de danske styrker, så småt er ved at forlade Afghanistan, har vi i dag valgt at bringe et talkshow til jer om netop dette emne. De danske soldater i Afghanistan. Til venstre for mig kommer Mikkel Juhl til at sidde. Mikkel Juhl skal udstationeres til januar, og der er godt og vel 3 måneder. Til højre for mig kommer Anders Bakke til at sidde, og han er tidligere udstationeret og også det, man kalder en veteran. Det bliver meget spændende. Velkommen tilbage, og vi er alle sammen klar til at starte talkshowet. Til venstre for mig sidder Mikkel Juhl. Mikkel Juhl, du skal udstationeres til januar. Der er godt og vel 3 måneder. Ved du godt, hvad en god soldat skal kunne? Ja, vi bliver jo sendt ned gruppevis med mange forskellige personer og holdninger, så der skal du jo kunne med dem. Og I har jo jeres eget lille miljø i lejren, så det er jo godt at kunne sammen med dem. Og du bliver jo udsendt i et halvt års tid, så hver dag i det halve år er du jo truet på livet. Så der er jo stor pres dernede. Okay, Mikkel, jeg har faktisk været ude at interviewe Sten Esø på Svanemølle Kaserne. Han er major. Kunne du tænke dig at se, hvad han mener om, hvad en god soldat skal kunne? Det vil jeg godt. Så prøv at se med her. Mit navn det er Sten Esø. Jeg er major i forsvaret. Jeg har senest arbejdet i en årrække ved Forsvarsakademiet her på Svanemølle Kaserne. At være soldat i dag, det stiller store krav til den personlighed. Man skal først og fremmest, vil jeg sige, så skal man selvfølgelig være i ordentlig form, og man skal være godt uddannet. Det er det, som er det vigtigste, når vi er ude i verden, og det er, hvor vi måske adskiller os fra mange andre. Det er vores uddannelsesniveau. Det er voldsomt højt. Nå, Mikkel, hvad det som Sten Esø siger her, er det noget, du kunne bruge? Ja, helt sikkert. Jeg kunne godt bruge det. Okay, så det var noget, du kunne relatere til, ikke? Yes, og min oberst har sagt det før også. Så du har fået det at vide? Ja. Okay, godt. Jeg vender tilbage til det lige om lidt. Anders Bakke, du har jo også været udstationeret. Hvordan er det at vende hjem? At vende hjem, det er en blandet følelse. Du har gjort noget for landet. Du føler dig stolt over det, du har gjort for landet. Og så samtidig, når du bliver modtaget i lufthavnen, så føler du dig hædret. Dog har jeg også oplevet noget, som var negativt. Og det er, at jeg har fået en psykisk sygdom, som hedder posttraumatisk stress. Og ja, desværre. Ja, det er jeg ked af at høre. Men Anders, apropos det med PTSD, jeg har faktisk været ude og interviewe en hypnoseterapeut ved navn Rita. Kunne du tænke dig at se, hvad hun siger om PTSD, og hvad diagnosen egentlig er? Ved hvad den er overhovedet? Altså, jeg har ikke blevet oplyst så meget om, hvad PTSD egentlig indeholder. Jeg ved bare, at det ikke er rart. Nej, det har du så ret i. Men prøv at se med her. Jeg hedder Rita Baving, og jeg er hypnoseterapeut og NLP-terapeut. Jeg har en master i begge to. For at forstå PTSD, posttraumatisk stresssyndrom, så er man nødt til at vide noget om nervesystemet. Og vi har et nervesystem, som er autonomt. Det vil sige, at vi har ingen indflydelse på det direkte. Vi bestemmer ikke over det, og det kører på alle vores organer. Det bestemmer over vores kirtler, vores svedproduktion, puls, åndedræt, alt. Pupiller, det hele. Og det er delt i 2. Det er delt i et sympatisk og et parasympatisk. Og de kører parallelt. De overlapper ikke hinanden, de kører altid parallelt. Ja, Anders, det Rita Baving siger her, er det noget, du kan relatere til? Det er det i hvert fald, og det er fedt at få et indblik i, hvad der egentlig sker i nervesystemet, når man har PTSD. For det er aldrig nogensinde blevet oplyst om før, og slet ikke af forsvaret eller regeringen. Det synes jeg var dårligt. Jeg vender tilbage til dig om lidt. Mikkel, jeg har et spørgsmål til dig. Hvordan får du det, når du hører, at Anders er ramt af PTSD, og Rita fortæller lidt om, hvilke situationer, der kan påvirke dit nervesystem, og dermed videregive sygdommen PTSD? Det er jo meget af det, som du skal ned og opleve her om 3 måneder. Rører det dig ikke? Jo, selvfølgelig. Det gør mig rigtig bange. Jeg tror også, at det gør de andre bange med, at fordi selvfølgelig tænker man altid, jeg vil ikke have det sådan en selv, og det vil man jo heller ikke. Så man har altid bagtanken af, hvis man får det, og det vil man ikke. Og så skubber du den lidt væk? Jeg prøver på at skubbe den væk, men det kan jeg ikke sådan. Okay, så du har den altid i bagtanken? Ja. Tak, jeg vender tilbage til det. Yes. Anders, da du var kommet hjem fra Afghanistan, støttede regeringen så op om dig? Jeg føler ikke, at jeg fik den støtte, jeg burde have af regeringen. Jeg fik et tilbud om, at jeg kunne få noget psykologhjælp af forsvaret, men der var ikke andet. Og at det, jeg sidder her i dag, kan man så sige, også er lidt ekstraordinært, fordi at normalt så folk, der er ramt af PTSD, de er ikke villige til at snakke åbent om det, og de er meget indlukket. Og det var også grund til at takke nej til det psykologhjælp, fordi at som mand, der føler man ikke, at det er mandigt, kan man sige,
Og det tror jeg også, at mange af de andre har tænkt. Så derfor tager man ikke imod psykologhjælp. Okay, så du ved faktisk ikke, hvordan det er at blive behandlet? Nej. Det var meget sjovt, du siger det, fordi da jeg fik interviewet med Rita, der viste hun mig også lige fortælle om sine metoder og hvad hun gjorde. Så jeg synes bare, vi skal se her, og prøv lige at kigge en gang med. Og hvordan arbejder så jeg og mine kolleger med at opløse posttraumatisk stresssyndrom? Det gør vi ved at gå faktisk baglæns. Gå ind og gøre det samme, som der skulle til, bare ved at gøre det modsatte. Og det kan man gøre på forskellige måder. Alle traumer, alle oplevelser, opleves som regel forlæns. Så vi kan i hypnose lade folk opleve tingene baglæns. Vi kan lade dem opleve det ved at lade kroppen opleve det i f.eks. en biograf. Det hedder en traumakur, biograf-traumakur. De kan lade kroppen sidde i biograf og se det her traume i sort-hvid, og så kan vi køre det baglæns og baglæns og baglæns. Ja, Anders, det var så Rita Bavings bud på, hvordan man behandler en PTSD-ramt. Hvad synes du om det? Altså, Rita Baving, hun virker som en meget, meget fornuftig person. Og jeg regner også med, at jeg vil type til nogle af de metoder, som Rita Baving viste os her i det her interview. Ja. Okay, så det kunne være noget, du tænkte at prøve? Det tror jeg bestemt, ja. Okay, så Anders, her til sidst, vi er ikke så meget tid tilbage. Er der en ting, som du vil sige til den danske regering, og måske folk, som er ramt af PTSD? Hvis jeg må starte med folk, der bliver ramt af PTSD, der vil jeg gerne sige til jer, at I skal være åbne. Og hvis ikke I er åbne, så kommer I ikke langt. Jeg er først her for nyligt, kan man sige, begyndt at åbne op, og det har virkelig, virkelig hjulpet mig. Husk på det. Til regeringen vil jeg gerne have, at I skal til at hjælpe de PTSD-ramte med at åbne op. For uden at, altså, der er mange, der har brug for hjælpen for det næste skridt til lige at kunne få åbnet op. Og det tror jeg er noget af det vigtigste, som regeringen kan hjælpe med. Og så få snakket med de personer, få snakket ud, få åbnet op. Så det jeg hørte dig sige er, at du måske også kunne tænke dig nogle flere veteranhjem for de ramte PTSD. Det kunne være en god idé. Ja, okay. Nå, men jeg tror, det var alt det, vi nåede for dagens Danmark, og vi ses igen næste uge. Jeg vil gerne have lov til at sige tak til dig, Mikkel. Tak fordi du kom. Rigtig held og lykke, og pas godt på dig selv, ikke? Det skal jeg gøre. Og tak fordi du gad åbne op, Anders Parker. Vi ses i næste uge. Ha' det godt.